Hvad er en biskop? Der er nogen, der har spurgt mig, hvis du bliver biskop i Viborg, hvad vil du så savne mest? Og jeg svarede, jeg vil savne mest at være almindelig præst. Men deri ligger så også, at jeg opfatter bispeembedet som et præstembede, et særligt præstembede. En biskop er en præst, der er blevet trukket tilbage fra de forreste rækker, for at støtte op omkring, skabe gode rammer for, vejlede og opmuntre, under tiden retlede dem, der er i de forreste rækker, nemlig menigheder og præster. Men set fra en anden synsvinkel, så er en biskop en præst, der er blevet sat frem i den forreste række, for at sige det, som præster og menigheder kan læne sig op af. Og begge disse to vinkler på det at være biskop vil være i fokus, hvis jeg bliver det. Jeg vil stille mig bag menighederne, og jeg vil stille mig foran dem og kæmpe for vores fælles sag.